spytter æder ud på ham. Han bliver ramt af æder, men smadrer mikrofonen. Nej, for helvede. Han har fået gift. Han vakler 9 skridt. 9 skridt. Hvem kommer til at 0 til 7? Bare 8. 9 skridt og dør. Og hvad så? Det ved jeg ikke, man Heimdall. Han kæmper imod Loke, som der kommer ridende med jættehorder og mumier fra hel på skibet Nagelfar. Nagelfar, det er et skib, der er bygget af døde mands negle. Det er derfor, man altid... Det er derfor, man skal huske at klippe negle på de døde. Fordi så er der mindre negle at bygge skibet af. Kommer han. Jætterne af de døde, de stormer ud. Slagter mennesker på jorden. Folk de dør. Der er gråd. Fjender dræber hinanden. Venner dræber hinanden. Det er fuldstændig sindssygt. Børn, der er ingen, der mener. Det var Mork Heimdall møder Loke. De slår sig i lang tid. Og til sidst, så jokker de svær hinanden. Kigger på hinanden.